Ja, goddag. Det er ham der med hatten, vinduespudseren. Ja, så er jeg snart færdig med endnu en dag. Og jeg synes sådan set lige, at jeg har virkelig brug for lige at få luft. Og jeg har jo været inde på det flere gange i mine videoer. Men nu tager vi den så lige en gang til, fordi jeg synes simpelthen ikke, det kan passe. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste. Men når jeg kører i Viborg, Herning, Silkeborg, som i gåseøjne jo også er en rigmandsby, og måske også derfor måske har tendens til snobberi. Ikke at jeg har nogen problemer i Silkeborg, det har jeg absolut ikke. Men når man ser på, hvad de kører i, og hvad et hus, der ligger nede ved søerne og sådan noget, så synes jeg, det er imponerende, at jeg aldrig har brok i der. Men lige så snart jeg når Aarhus, Tilst, Lystrup og hvad de ellers hedder, alle de der byer lige i omegnen af Aarhus, så bliver folk helt anderledes. Det bliver så aggressivt, det bliver så nedladende, og det bliver så øretævindbydende at høre på, og jeg forstår det ikke. Jeg bliver bestilt til et stykke arbejde, jeg kører ud og passer mit arbejde. Jeg prøver at levere en god service både til kunden, når jeg pudser butikker, men altså faktisk også over for kundens kunder. Altså for eksempel når det er fødevarebutikker, jeg pudser rigtig meget af. Og når jeg lige lukker dørene i 2 minutter for at pudse de her vinduer her, og jeg skynder mig virkelig alt, hvad jeg kan, og jeg åbner igen så hurtigt, og jeg lader det ikke dørene være lukket mere end allerhøjst nødvendigt, selvom jeg ikke er færdig med ruden. Hvis jeg kan arbejde med ruden, sådan at folk kan komme igennem, så gør jeg det. Men ikke desto mindre. I går fortalte jeg om en kvinde, en ældre dame på cykel, der havde stillet sin cykel foran et glasparti ved en stor kunde, jeg pudsede. Og jeg går og pudser vinduerne ved siden af i over en halv time, imens den cykel den står der, og så siger jeg, altså, jeg skal videre. Jeg bliver nødt til bare at passe mit arbejde. Så kommer hun ud, imens jeg står og vasker vinduerne ovenover. Og cyklen står ikke som sådan i vejen for, at jeg kan udføre mit arbejde. Men den står i vejen for, at hvis hun ikke vil have vasket sin sadel og gjort sin cykel våd, og sin cykelhjelm, som ligger i kurven, jamen så står den i vejen. Fordi den bliver våd. Og hun kommer ud lige det, jeg står og pusser der. Jamen det er da ikke særlig hensynsfuldt. Synes du? Og så spørger jeg hende så helt ærligt, fordi det er hver gang jeg er i Aarhus, det er hver eneste gang jeg er i Aarhus, så får jeg sådan nogle